En typisk finansiering af en kolonihave, det vil være ved et helt almindeligt banklån, hvor man tager sikkerhed i kolonihaven. Og så laver man en løbetid, der passer til økonomien, og det er typisk et sted omkring 20-30 år, afhængig af kundens økonomi. Og hvordan er mulighederne for at finde og købe en kolonihave i øjeblikket? Ja, det at finde en kolonihave, der er til salg, det kan straks være noget sværere, fordi de hænger ikke sådan på træerne. Der er rigtig mange kolonihaver, der er underlagt kolonihaveforbundet, og det vil sige, at der er maksimalpriser, så der står folk i kø, fordi de er billige. Og så har vi så en flok kolonihaver, som ikke er underlagt maksimalpriser, og de er meget dyre, og ikke særlig mange af dem. Så det er svært. Hvor kan man så, hvis man skulle finde nogen, hvor skal man så prøve at kigge? Det er faktisk at gå ind på kolonihaveforbundets hjemmeside. Der ligger de en oversigt over alle deres medlemsforeninger, hvor man kan gå ind på deres hjemmesider. Og mange af dem, de har faktisk ventelister, man kan blive skrevet op på. Og så kan man komme i betragtning til en kolonihave, når der bliver en ledig. Hvis man vil lede efter en kolonihave, der ikke er medlem af forbundet, jamen så kan man gå ind på Boliga for eksempel, eller Boligsiden, og egentlig bare lave en søgning på haveforeninger. Hvor godt kender Arbejdernes Landsbank egentlig til kolonihaveforeningerne rundt om i Danmark? I Arbejdernes Landsbank, der kender vi rigtig mange kolonihaveforeninger, fordi rigtig mange af foreningerne er kunder hos os, så dem taler vi med og høre om, hvad deres udfordringer og problemer og hvad de ellers har at slås med. Og så bruger vi rigtig meget tid på at undersøge foreningerne, før vi tillader en finansiering af husene i foreningerne. Vi laver faktisk det, vi kalder en blåstempling af foreningen. Har du egentlig selv en kolonihave? Ja, det har jeg faktisk. Den har vi haft i 15 år, sådan cirka. Og det var også et virkelig lykketræf overhovedet at få fat i den, fordi det var en, der kendte en, som var blevet træt af sin have, blevet for gammel. Det var faktisk min svigermors kollegas mor, der skulle sælge. Og så var vi så heldige at komme i betragtning til den. Vores børn er vokset op i den. Vi har brugt hele sommeren hver eneste år i kolonihaven. Så det har været vores andet hjem. Og helt fantastisk for børnene. Og for os selv også, for den sags skyld.